Hej, jeg hedder Jonas Andersen. Jeg er formand for Murerbrancheklubben i København. Er du murersvend eller murerarbejdsmand, og arbejder du i København eller i Nordsjælland, så tilmeld dig vores nye pladskontaktsystem og hjælp med at styrke sammenholdet i murerbranchen. Som pladskontakt melder du ind, hvad charket tjener, så samler vi op på resultaterne og sender retur til jer. Hvis vi skal have forbedret vores løn- og arbejdsvilkår, så er vi nødt til at dele vores erfaringer på tværs af klubber, sjaks og firmaer. Første skridt er, at vi får svar på det, alle gerne vil vide. Hvad tjener de andre i løn? For at få bedre kontrakt i branchen, starter vi pladskontaktsystemet op. Det foregår ved, at du udfylder et spørgeskema via nettet og sender retur til os. Spørgeskemaet handler om løn og arbejdsvilkår. Hvis du har en smartphone, kan du eventuelt udfylde det til driktid. Det er vigtigt, at alle svarer hver gang, så vi får et retvisende resultat. Når vi har fået resultatet, sender vi det retur til dig. Som pladskontakt melder du ind, hvad charket tjener, så samler vi op på resultaterne og sender retur til jer. Så tilmeld dig pladskontaktsystemet og hjælp med at styrke murerbranchen. Udfyld formularen her i bunden, og vi kontakter dig, så du kan lære at bruge systemet.